Okay, hej alle sammen og velkommen til den. Jeg skal bare lige fortælle, der skete en fejl, da vi filmede, så ja. Den her video. I dag skal vi køre på BMX. Ja. Vi er lige i gang med at tage udstyr på. Så ja, vi glæder os til at vise jer det, og vi skal køre i regnvejr, og det er mega fedt at køre i regnvejr. Så Frederik, kan du klappe? Nej, sådan. Stort klap. Igen. Okay. Nu har vi fået udstyr på. Og ja. Så lige om lidt, der skal vi derud. Men først, så skal vi lige fortælle jer, hvad det er, vi skal lave. Okay, så det første, vi skal, det er, at vi skal ud på cykelstien. Prøv at se, vi har pæks på BMX. Ja, men til gengæld kører vi også på mega seje mountainbikes. Okay, kom. Og hvis der er lidt dukket på kameraet, så er det fordi, at telefonen er varm, men det er koldt udenfor. Ellers er det omvendt. Og vores BMX knirker lidt, fordi der ikke har været olie på i noget tid. Det er faktisk en brugt BMX. Ja. Vi har nærmest først lige købt den. Eller vores forældre. Det er lige meget. Eller mor og Anders har nærmest. Hvad fanden? Nå. Mor og Anders har Kom nu. købt den. Bella. Frederik, det er lige meget. Far. Kom. Jeg tager jer med ud og kører. Skal jeg filme dig, William? Det ved jeg ikke. Nå. Men. Så vi kan nogle tricks. Men måske synes I ikke, det det er nogle seje tricks, vi kan. Men vi synes det, og vi er ligeglade med jeres mening. I må gerne sige det, men vi er ligeglade med, hvad I siger. Så det første, vi skal, det er, at vi skal herom. Frederik, jeg bremser. Sådan der. Bumpy road. Godt. Nu er vi det første sted. Godt. Frederik, vi skal lige herover. Så hvis I ved, hvordan man går af på cyklen på en sej måde, så er det... Prøv lige med lidt. Jeg cykler lige med dig. Hvad skal du? Nej, ikke hold den sådan der. Frederik, er den for den? Okay, godt. Jeg kan ikke holde den så godt. Jeg kan ikke holde den så godt. Sådan der. Nu har jeg jer. Frederik, skal jeg filme dig? Okay, Frederik, har du et sejt træk? Vent lige, jeg skal lige have. Hvis jeg må købe på BMX'en, så vil jeg gerne. Jeg starter nu. Okay, Frederik han har også et sejt træk, han gerne vil vise jer. Hvad? Skal du lige prøve BMX'en? Okay. Så vi skifter lige hurtigt cykler. Så Frederik, kan du sige hej indtil næste klip? Hej. Så Frederik han har et sejt træk, han gerne lige vil vise jer på BMX'en. Frederik, hvad hedder det der træk? Jeg står på bagpæksene. Ja. Frederik, kom herhen.
Godt. Vi ses i næste klip. Okay, så som jeg sagde, så er det lidt svært at filme og køre på samme tid. Er du klar til at køre ned ad bakken? Ja. Vi kører. Kør. Og jeg glemte nærmest at Kører på fortælle jer, at vejbakke? det er mega fedt at køre på BMX i regnvejr. Især når vi kører ned ad bakke. Så ja, jeg synes, I selv burde prøve det. Men I kan se, at ja, det er lidt svært at filme og køre på samme tid. Så Frederik! Frederik, vent! og jeg må ikke glemme at fortælle jer, at bremserne på den her BMX er skrald. Eller lort, som andre vil sige det. Men det snakker vi ikke lige om. Så. Ja. Fokus. Frederik, den gider ikke fokus. Men tager lige en tur til. I må undskylde, hvis kamerakvaliteten ikke lige er så god lige nu. Men det er fordi, det er mega sløret. Så Vent lige på mig, Frederik. Ja, jeg bremser her. Spændende, der sker. Kan du køre? Nej. Ved du, hvad jeg har gjort? Kan du godt se det der spor der? Ja. Og så bremser jeg, mens jeg drejer, så kører det lige igennem der. Ja, Skal jeg køre? du kører. Kør på forpæks. Han laver sit bremsespor. Kører også lige gennem vandpytten. Frederik, vent. Du kører. Godt. Okay. Så. Vi kommer tilbage. Det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej hej.